Hej, Dan her, og jeg, ikke noget, jeg har lavet en kanal mere, der hedder Dalen 009, og jeg vil ikke lave en normal YouTube-video. Jeg tror egentlig, jeg vil lave YouTube-video. Jeg vil komme med en video. Men jeg starter min nye Twitch-kanal, hvor jeg livestream. Jeg vil gøre det spørgsmål, gør det TikTok, jeg vil livestream gøre så meget det forskellige, hvad jeg har rundt omkring. Det er bare det, min Twitch-account var nede i det beskrivelsen. Dernede, ja. Der vil den ligge, og jeg vil, der vi skal komme ind og så komme ind på det. Så der er der ikke noget. Den første, der kommer, er først i morgen, kl. 3:30. Jeg vil prøve så at tage, lang tid jeg kan. Der var måske også nogle pauser, hvor jeg skal bare gå ud og lave et eller andet. Jeg vil strække ud. Så vil livestreamen være, og jeg vil købe nogle supplies, jeg skal sidde der og hygge mig med. Jeg ved ikke hvad. Det kan være, det kommer lidt om på min lille lys, det kommer altså med. I kan se, jeg er ikke normalt helt ser nede med min far lige nu. Det er min rigtige far. Jeg er i min morfars skæld. Det er min fars hus lige nu, jeg er i. Og i morgen kommer jeg til min mor klokken, eller ja, min mor. Der bliver købt ned klokken 3 cirka. Og der tager jeg en halv time til at starte det hele op, gøre det hele klar. Og bare, og hvis der sker noget, så skal jeg nok rykke det til næste dag. Fordi at det er første gang jeg livestreamer. Og jeg har mine ting og sådan noget, jeg skal, hvis jeg skal. Så jeg tænker på, at jeg skal gå ned, købe nogle booster, købe nogle snacks lidt forskellige, jeg skal sidde og hygge mig lidt med. Lad os stream, hvad så meget. Det kan være, jeg har en hel masse game, hvor jeg har Crop Launch, Double Slender, Dark Happy, og min favorit. Men det er bare dem, jeg har lige nu. Jeg satser på, at der måske var nogle flere. Men det kunne være en stor hjælp, hvis I kunne komme ind. Hjælp mig, kom ind og sådan noget. Donering af penge er ikke noget, jeg er med til. Jeg synes, jeg er røveri, for jeg har ingen spil, jeg skal have lige nu. Måske bliver der også lavet noget til, jeg ved ikke helt hvad. Ja, jeg har forskellige spil og forskelligt. Jeg kan spille det skal vi nok se på senere. Ja, men det er bare det, jeg lige vil sige. Der kommer måske også noget med Payday, som det har jeg lige fået. Det er fucking fedt. Okay, men det var det, jeg vil sige. Jeg support er meget stor for min Twitch-kanal. Nu er det i beskrivelsen, og jeg har sagt det samme en gang mere. Hvis I så bare på en tv, der kører, fordi så er det Sherlock Holmes. Okay. Altså, det var det. Peace. Jeg håber kraftigt, at I kommer over og se det fucking livestream i morgen. Ja. Klokken faktisk i dag. Klokken er 2 om morgenen, og det er klokken 3:30 starter. Cirka. Jeg skal have lidt input, inden jeg starter det. Og jeg har forskellige musik, der bliver, de første numre, der kommer, er cirka 15 numre, og så bagefter vil det bare komme cirka et par timers dubstep. Så vil jeg starte helt forfra. Det er mit, jeg har sådan et dubstep mix, og det er musik, der er med i, forskelligt. Det meste, det er bare wrestling-musik, jeg har fået sådan noget god rockmusik, måske popmusik, rapmusik, anime, Rihanna. Og det, jeg håber, at I vil komme kommentarer her. Når jeg gør noget, så vil jeg altid svare på nogle af jeres spørgsmål om mig. Det er hvad jeg helt sikkert gør. Jeg skal prøve at gøre det med min mic nede i min mor, fordi lige nu sidder på min fars computer, der er rigtig god. Men det er fandme ret det at sige, mine venner. Peace, jeg håber kraftigt, at I får en god dag. God påskeferie. Vi ses i morgen. Vi ses i dag senere.